Velkommen til Inspiration Map del 2, hvor vi vil snakke om at dele. Hvis man går op og kigger op på ikonet til højre hjørne, hvor der er et stykke papir med en pil på, trykker på det, så kommer der forskellige måder, man kan dele på. Man kan printe den fra printerne på gangen, man kan maile, og der kan man maile det som en Inspiration Map. Så kan du arbejde videre i det, eller dele det med dem, du er i team med. Du kan sende det som pdf, så kan den ikke arbejdes med, og du kan sende den som et billede, og så kan den heller ikke arbejdes med. Hvis vi prøver at sende den som en Inspiration Map, jeg sender den til mig selv, så ved jeg, at den kommer frem. Så har jeg sendt den. Man kan også gå op, og så kan man gemme den til billeder. Det går forholdsvis stærkt, som rimelig stærkt. Så er det gemt til foto. Vi kan prøve at gå og kigge. Finder vores foto. Der på kamerarullen, der ligger den så, Inspiration Mappen. I Inspiration Mappen igen, går op på det samme ikon, trykker, kan man også gemme den i Dropbox ved at trykke på Dropbox. Der kan man igen gemme den som Inspiration Map, så kan du arbejde videre i den. PDF kan du ikke arbejde i den, og billede, så kan du heller ikke arbejde i den. Prøv at gemme den som Inspiration Map. Der. Finder en Dropbox, og så gemmer den i Dropbox. Nu har du den i Dropbox, og du kan dele den med dit team, eller du kan finde den derhjemme, eller kigge på den på en computer. God fornøjelse med at dele jeres Inspiration Maps. God fornøjelse.